De danske mestre fra Aalborg Pirates er i gang med forberedelserne til den nye sæson, og Aalborg-spilleren har fået selskab af en dansk verdensstjerne på isen i Gigantium. Jeg arbejder så hårdt, som jeg nu kan. Jeg har træning herude og prøver at følge med dem herude. 22-årige Nikolaj Ehlers har i de seneste tre sæsoner spillet for kanadiske Winnipeg Jets, men de starter først op med fællestræninger om en måneds tid. Derfor har den nordjyske forårsstjerne ligesom i de seneste år fået lov til at træne med hos Pirates. Det giver jo lidt det der, at folk kan se, hvilket niveau man skal ligge på for at komme over, hvor de helt store drenge er. Ikke? Og samtidig med, at der er mange, der ser op til Nikolaj, og Nikolaj er et fantastisk foregangseksempel for alle de unge spillere her i klubben. Nikolaj Ehlers skrev sidste år under på en ny 7-årig kontrakt med Winnipeg. Den trådte i kraft for nylig, og dermed tjener den 22-årige nordjyde nu lige i underkanten af 40 millioner kroner om året. Til sammenligning kan man få mindst 6-7 Pirates-hold for de samme penge. 6-7, det kan vi ikke gøre, men altså, nej, det kan man overhovedet ikke mærke med Nikolaj ud på isen. Jo, han er en klasse over alle de andre, hvis det kan gøre med én klasse, men som person kan du ikke mærke på Nikolaj. Han er en super god dreng. Jeg er en af drengene, når jeg er herhjemme, og det er det, der er så fedt med, at jeg kan få til at træne herude. Jeg er en af holdkammeraterne, selvom jeg ikke spiller for Pirates. Så, jeg er mig selv, og drengene de behandler mig på en ordentlig måde, og som de altid har gjort. Aalborg Pirates vandt i den forgangne sæson både pokaltitlen og det danske mesterskab. Nikolaj Ehlers fulgte holdet tæt fra Canada, og nu håber den unge nordjyde, at han og Winnipeg kan følge op på Aalborgs triumf ved at vinde NHL-mesterskabet og det eftertragtede Stanley Cup-trofæ. Det vil ikke være helt lovligt. Nu kom vi lidt tættere på sidste år, end hvad vi har været, så... Vi alle sammen vi har fået med blod på tanden og er klar til en ny sæson, hvor vi skal ind og bevise, hvad vi kan og spille med, hvor det er sjovt. Og så kunne du komme hjem med et Stanley Cup-trofæ næste sommer. Det vil ikke gøre noget? Nej, det vil ikke gøre noget. Det er helt sikkert. Det er jo drømmen.